Mikkel, du får scoret. Det får I ikke point ud af. Hvor meget kan du så bruge din scoring til? Lige nu er man selvfølgelig skuffet over, at det ikke udmønter sig i nogle point. Det er selvfølgelig altid dejligt at få scoret, men det, der fylder mest lige nu, det er, at vi ikke får nogen point ud af den kamp her i dag. Det sidder vi alle sammen med en følelse af, at vi sagtens skulle have fået. Vi har mange chancer. Vi mangler lige en sidste skarphed. Er det bare skarpheden, der så gør, at I ikke får de her point i dag? Ja, så laver vi måske nogle fejl rent defensivt i dag. Men sådan lige her efter kampen, der sidder vi alle med en følelse af, at vi havde rigtig mange chancer. Og også nogle chancer, som vi kunne have scoret på. Og jeg føler også selv, at jeg måske på en god dag kunne have scoret en med. Så vi er sådan set rigtig skuffet lige nu, selvom at det er FCK, vi møder. Så inden kampen, så gik vi sgu ind til kampen efter 3 point. Vi troede, det var et godt tidspunkt at møde dem på nu, og troede på det. Så vi er selvfølgelig rigtig skuffet. For mig lyder det som om, at I rent faktisk kan tage utrolig meget med fra den her kamp. Er det også sådan, som du opfatter det? Ja, så der er selvfølgelig nogle ting, vi skal ind og arbejde med. Og se på, hvordan vi kan gøre bedre. De får 2 relativt lette mål, synes jeg. Så altså, rent offensivt, så kommer vi jo frem til chancerne. Altså, det kan man selvfølgelig altid bruge til noget. Nu skal vi så bare have skudt nogle flere mænd. Så glæder man sig bare til fredag, Viborg. Ja, vi nubber Viborg. Tak.